Han lader verden gå under, men der er man egentlig underligt let om hjertet. Det er jo et sort stykke, men det har meget lys i sig. Det er sådan en åbning af en hjerne, man får lov til at kigge ind i. Tanken om, at folk kan få lov til at observere en adfærd, som på nogle måder både er tragisk, men også komisk. Det er ekspressivt, og det er meget moderne. Jeg hedder Thomas Bendiksen og er instruktør på forestillingen. Sole Deo Gloria er et meget koncentreret, komponeret stykke af Peter Asbussen. Det er nærmest et stykke musik. 12 sange eller 12 scener, omkranset af kantater. Det er et koncentrat af liv og død. Det er et magisk godt manuskript. Min nysgerrighed var vagt, og det er et godt tegn, så ved jeg, at der er noget her. Det her stykke er meget specielt. Det er næsten et nultekst. Der er ikke nogen rollefordeling. Der står ikke, hvem der spiller hvad. Der er ikke nogen navne. Og det vil sige, at jeg kunne i princippet lave det med 8 mennesker, med 16 mennesker, med 1. Og køn og alder er også helt frit, så det er ligesom mig og chefen, der beslutter, at vi laver det med 4 skuespillere, og i det her tilfælde en musiker, og de 5 inspireret af stykkets struktur. Altså, de bliver nærmest et slags orkester. En lille dreng. Først var de så glade. Far og mor. Glemte sig selv. Jeg og mig. Dig og mig. Bitterheden. Vreden. Skuffelsen. Tårne. Og så begyndte det hele igen. Tårne. Skuffelsen. Vreden. Bitterheden. De huskede sig selv. Jeg og mig. Dig og mig. Han har skrevet det ud af nødvendighed. Han har stillet nogle store spørgsmål til sig selv omkring kærlighed, sin egen eksistens, livets ophør, livets mening. Altså voldsomme temaer, som er interessant at se på både for gamle og for unge. Kærlighed, hvad er det? Hvordan eksisterer det i verden? Ondskab, hvad er det? Hvad er krig? Hvad er fred? Hvordan bliver vi de mennesker, vi bliver? Det taler meget om det. Jeg har det sådan, at tekst står i sig selv, men skal det på scenen, skal det have en med- eller modspiller? Det vil sige, jeg prøver at finde de ingredienser, der vil være gode. Jeg havde brug for noget erfaring, noget modenhed. Jeg vil bevare det slag, jeg fik i ansigtet, da jeg læste teksten. Så man kan sige, at jeg gjorde mig umage for at stille mig bag ved teksten, og givet mig umage med at instruere, så skuespillerne gør det samme. Og musikken og billedet gør det samme. Og derfor har vi lavet et rum, som er abstrakt. Et scenografisk rum, som er poetisk, og som kan rumme alle historier. Jeg hedder Julian Toldam Julin. Jeg er scenograf og har været scenograf her på forestillingen. Det har været meget en opgave, som gik ud på netop ikke at pege alt for konkret på tekstens budskab, eller altså ikke give alt for konkrete fortolkninger, men ligesom lave et åbent rum, som kunne rumme alle mulige forskellige tanker, og som kunne rumme hver enkelt af de forskellige 12 scener. Det startede med for eksempel at lave sådan en form for nærmest lidt haiku-agtig digt, hvor jeg sådan highlightede alle de ord, der sådan helt sådan intuitivt inspirerede mig, eller som jeg synes kunne noget. Det ville jo være at lyve, hvis man ikke genbrugte ting, eller altså så for eksempel i den her forestilling har jeg jo arbejdet meget med sådan noget transparent, tyldagtigt stof, som hedder bobinette. Så har jeg arbejdet med at skabe forskellige transparenser i rummet, fordi jeg har prøvet at, ligesom også at skabe forskellige udtryk eller stemninger. Og så i kraft af det der baglys der, når lyset møder de der mange baner af stof, få sådan en nærmest sådan eterisk fornemmelse. Meget poetisk og sådan, nærmest sådan uhåndgribelig. Guddommelig vil måske være lidt meget sagt, apropos Soli Deo Gloria. Kun til Guds ære, men det har dog alligevel en poesi, som jeg også synes, mange af teksterne indeholder. Og samtidig er det sjove, altså, som jeg også en helt teknisk ting ved det her stof, er, at når man forbelyser det, så lukker det til og kan give nærmest den modsatte oplevelse. Så fra ligesom at have været det her poetiske rum, så kan rummet forandre sig og blive sådan meget faretruende. At den her scenografi, som ser altså, absolut meget enkel ud, den bliver styret på højtryk af 4 mennesker på bagscenen, som er på overarbejde med alle de her håndkørte træk. Så bag den her simpelhed og præcision, der ligger der en hel masse arbejde, som man ikke ser, når man ser forestillingen.
Sænk dit våben. Det ser sort ud nu, men alt kan blive godt igen. Så trykker han af. Men han er vokset på opgaven. Han er blevet bedre menneske. Før skød han jøder eller muslimer. Nu skyder han kun mennesker. Jeg hedder Tina Kylling Mortensen, og jeg er skuespiller i forestillingen Soli Deo Gloria. Når vi udvikler de personer, vi spiller i Soli Deo Gloria, så er det i samarbejde med instruktøren. Men først og fremmest så tager vi udgangspunkt i teksten. Teksten fortæller os rigtig meget. Den fortæller mig noget andet, end den fortæller en anden skuespiller. Jeg hedder Thomas Levin, og jeg er skuespiller på forestillingen Soli Deo Gloria, hvor jeg spiller et hav af forskellige roller. Den er nede og opererer med nogle helt sådan klassiske, centrale ting i teater, nemlig det her med, at halvdelen af forestillingen foregår i publikum. Altså, jeg kan sige, at jeg er 15, og så tror publikum på, at jeg er 15, og jeg kan sige, at jeg er en selvmordsbomber, og hvis det bliver sagt højt, så tror de også på det. Og det er jo, synes jeg, magisk. Der sker det, at når man læser teksten og begynder at sige den og stage den, eller være på gulvet med den, som vi siger, så begynder der at ske et eller andet i dig, og det er klart, det er igen sådan meget personligt, fordi hvad jeg synes er sjovt i teksten, eller hvad jeg synes er grotesk, eller hvor den bringer mig hen, det er i virkeligheden, det har meget at gøre med mig. Noget af det, jeg arbejder med, det er, at jeg arbejder med at bryde alting ned i handlinger. Aktive handlinger, som gør, at jeg ikke behøver at spille en bestemt lyd i en replik, men jeg kan gentage en handling, det vil sige, og handlinger forstået på den måde, som aktive ting at gøre ved nogle andre, eller ved mig selv, men det kan være, at jeg forfører, eller undskylder, eller det er alt som aktive verber. Det er ikke verber, som heller ikke, de kalder heller ikke på nogen følelser. Følelserne kommer ud af handlingerne. Ønsket er, at ikke at stå i vejen. Det tror jeg nok er min dagsorden, det er ikke at stå i vejen for teksten. Det er helt umuligt at gøre op, hvor meget tid man bruger i forberedelsen på at spille sådan et stykke. Altså, vi mødes jo 2 måneder inden, og der begynder vi så, har vi en læseprøve, og så begynder vi at øve. Så tilbringer vi 4 timer eller 6 timer sammen, og til allersidst er vi både sammen om dagen og om aftenen. Men i virkeligheden, så går ens arbejde, eller ens undersøgelse af stykket, går i gang fra det sekund, man har læst. My name is Yann Copier. I'm a French composer and musician, and I'm actually working in the play as a composer and a live performer. The text was so precise, and I thought of what kind of music can go with this. My first impression was that there should not be regular instruments. When I thought about it, I thought, okay, if I have to be on stage, and that was one of the requests of Thomas Bendixen. He said, I want you to be on stage with the actors and I want noise or something, not just music or something. Then it became musical to some extent. So I started to build something like in my head, like what can I do? And I just started to bring a lot of machines together. And it was really a big thing, but then the scenographer, Julian, he wanted it to be really nice and clean, just like the stage, you know. It's made in a way that I can never do twice exactly the same thing. So I had to really try and be present with the actors without really being able to promise that if I do something really nice, I'm able to do it again tomorrow. Everything is based on you could say, a synthesizer, which I kind of programmed, and it has 2 oscillators, meaning there's 2 notes playing only at the same time, always. And every story is about basically 2 people who cannot meet. So it has something symbolic in that way, but then I'm using all kinds of ways to modify that or to work with it. I'm trying to bring an ambience that matches, and sometimes it's an ugly moment and I put something beautiful, sometimes I put something powerful in a powerful moment, sometimes I put something very delicate in a very rough moment. So my idea, sometimes they join, but it's the same as with the 12 acts. The 12 acts, sometimes you can feel a connection between them, but it's not really a connection. It's really up to the audience to decide if there is a connection or not.